bare sådan, i dag der kan I vinde den her mega sej torte, som det er sådan en spinner-agtig. Og du kan vinde det præcis den her, jeg samler lige her. Nu prøver vi det her, og vi skal alle til at stå om på en anden. Jeg tror, det bliver en virkelig stor udfordring og en stor channel. Men først starter vi med den her, og man skal være rigtig hurtig, så at vi kan nå at få stablet dem alle sammen. Så skal vi se, om vi kan få den ned i hullet. Ja, ja. Og så skal vi have den røde på hurtigt, røde på hurtigt, røde på hurtigt. Åh, oh, den kører stadig. Okay, det var sværere, end jeg havde troet. Jeg troede lige, at vi kunne få det til at virke, men man skal prøve en masse gange. På et tidspunkt, så vil det altså lykkes, og det ved jeg, at det vil, fordi at, nu fik jeg det lidt til at lykkes, men ikke helt. Nu prøver jeg igen, og så ser jeg igen, om det virker. Hvis det ikke virker, så må man jo prøve igen. Det er det, der er en stor udfordring ved det her, og det er jo også godt, der er udfordring. Nu prøver jeg så igen. Ja, hurtigt den røde på, den hurtigt. Den røde skal hurtigt på, den røde skal hurtigt på. Ja, den blå, skal hurtigt. Skal hurtigt på, hurtigt på, ellers så går det i stykker. Nej! Ej, det var så tæt på! Ej, nej. Jeg mangler bare den røde eller den blå, tror jeg nok. Og så skulle jeg bare sætte den gule på, så havde jeg fået det til at virke. Det var så tæt på, jeg bliver nødt til at prøve igen.